Hvis du er hankønner og kommer fra den jyske hede, en provinsby eller Randers City, så vil du højst sandsynligt på et eller andet tidspunkt mærke, at asfalten kalder. Har du ikke råd til en tunet Opel dog, så er der også et digitalt alternativ. Årets Need for Speed-spil har haft et ekstra tid i ovnen. Det har givet udvikleren Ghost Games mulighed for at kigge på de grundlæggende elementer af racerspillet. Hvad de nåede frem til er simpelthen så skelsættende, så en undertitel eller et nummer ikke kan gøre det retfærdighed. Velkommen til Need for Speed. Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting a little something together. Nothing concrete yet, but you've had enough zen and need a little noisy chaos. Du indtager rollen som en ny og ukendt gaderacer, der sporadisk hænger ud med dit crew, hvor hvert medlem repræsenterer en af fem forskellige discipliner af gaderace. Jeres overordnede mål er at blive bemærket af og i sidste ende slå den berygtede gaderacer Magnus Walker. Dit crew taler næsten forelsket om ham med spillets mellemsekvenser, der bedst kan beskrives som overspillede. Come on, Amy, back me up. I kind of love it and hate it. Like, it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot. Yeah. Okay, I'm out of here. You coming? Yeah. Peace. Al kørsel foregår i en større by med fire forskellige distrikter. Der er spredt et hav af forskellige begivenheder ud over byen. De falder dog alle ind under enten race eller drift event. Selve racet minder om de traditionelle Need for Speed-spil. Der er udelukkende kosmetisk skade, og du mister kun en smule fart, når du støder ind i ting. Fordi Ghost Games har valgt at sprede deres fokus, er det også muligt at ændre, hvordan din bil håndterer, så styringen passer til de forskellige discipliner. Vil du måske gerne rotere om dig selv som en håndsæb på et vådt gulv, eller skal styringen være tung og stiv, så du er ude af stand til at tage et sving med over 50 km/t? Soundtracket er overraskende kedeligt, et område, hvor EA ellers plejer at være stærke, men til gengæld er den grafiske del rigtig lækker. Der benyttes et støjfilter, der passer godt sammen med de udvaskede farver, som skaber en stærk kontrast til den udbrændte effekt, farverne fra lyskilder har. Det er svært at opleve jeg vedvarende framedrops i enkelte dele af byen. Det gjorde det frustrerende at styre. Need for Speed formår ikke rigtig at gøre sig særlig bemærket på noget område, og det er kedeligt at se, at Ghost Games har valgt at bruge den ekstra udviklingstid på at skyde med spredhagl, når delene ikke understøtter hinanden bedre. Det er ganske enkelt både kedeligt at køre fedt omkring og at deltage i events. Et lille tip, jeg kan give videre, som jeg desværre først opdagede alt for sent, så kan du via kortet simpelthen teleportere direkte hen til events. Så slipper du for at køre igennem de mange kedelige gader igen og igen. Matt getting present before a race, no. Man. No, you get pumped. Blasting tunes or something, man. Okay. Check that out. Okay, so you're halfway there. Mm-hmm. Nej, det er noget lort det her. Fuck, jeg er ude af crewet.